YouTube, og velkommen til en anden episode af parkour. Og det er igen i den samme en, som vi var i sidste gang. Og det samme sker igen. Jeg kommer til at gøre en fejl. Og ja, igen, jeg er sammen med Tristan. Ligesom sidste gang igen. Så ja, let's get. Og hvis nu lyder er lidt dårligt, så var den også det i sidste episode. Det var ikke så godt. Ja. Jeg kom aldrig hen til del 2. Ligesom jeg gjorde. Ja. Jeg kom derhen 2 gange. Det synes jeg nu er lidt snyd. Han hacker. Nej, jeg gør ikke. Jo. Mit optagelsesprogram, det kunne bare ikke uploades, så derfor kan jeg ikke ligesom bruge YouTube. Ej, hvor er der mange. Der er alt for mange personer inde i Dragon Skies. Ja, fordi det er den bedste. Jeg har taget på... Nej, det gør jeg ikke. Altså, jeg skal ikke dem der dumme hop igen, vel? Jo, jeg kan ikke engang komme dem starthoppet nu. Ej, det er det samme med mig. Altså, ikke det der ene blok, man skal hoppe på. Men efter det første save, du ved, det der, hvor man kun skal hoppe 2 gange, der kan jeg ikke komme op. Ja, sammen med mig. Jeg kom op, nej, så faldt jeg. Du løb ind i mig. Gør det? Og så løb jeg ind i dig. Men lige på mig der, hvor du er. Nej, jeg faldt ned. Okay, øj. Nu lader min computer det der dobbelthop igen. This is so hard. Har du hørt det der, når alle har problemer med musen dobbeltklikker? Hvad? Har du hørt problemet med, at mange mus dobbeltklikker? Ja. Har du hørt det? Sådan det her problem har jeg ikke. Jeg har problemet med, at mellemrum skår mellemrum 2 gange. Så det siger dobbelthopper, og så er der dobbelt så stort mellemrum, når jeg skriver, og så lægger mit spil lige nu helt vildt meget. Og så er jeg ved at falde på grund af lag, og så falder jeg, fordi jeg dobbelthopper, og bla bla bla. Det skal ikke med mig. Jeg har ingen af dem. Nej, jeg har en af dem. Men den er overhovedet ikke kendt. Ej, jeg ved ikke, hvorfor jeg lægger så helt procent meget. Fordi din computer ikke kan lide dig. Din computer kan ikke lide dig. Yes. Ja. Jeg ved ikke, hvad der er galt. I'm doing this like a pro. Ja, mit Minecraft er lige crashet for 6. gang. For 6. gang? Ja. Okay, det var første gang, vi var sådan. Vi har snakket i et kvarter, og det er 6. gang med Minecraft crashet. Så må din computer godt nok ikke så godt kunne lide Minecraft. Nej, den kan godt lide Minecraft, den kan bare ikke lide Dragon Skies. Dragon Skies? Det er fordi, den er bange for stream. Du lægger det overhovedet ikke. Nå, det er fordi jeg kørte fullscreen mode, så lægger det. Wow. Har du nogensinde hørt om det? Bare fordi man bruger fullscreen mode, så lægger det. Ej, så kan jeg den der vandkøb. Sådan er det aldrig med min. Det lægger på grund af, at jeg gik fullscreen. Så har jeg gik ud fullscreen, så virkede det. Wow. You restarted the timer. Tak. Må jeg også vinde? Hvad? Der hvor der står, you restarted the timer. Bare sådan lidt, det kan godt være, at jeg har restartet timeren, men må jeg også vinde? Det er ret svært. Og der er forresten den der regel der. Du må heller lige sige den, hvis nu min stemme den ikke er så god. Ja, jeg kommer til det samme sted igen. Okay, den her, den klarer jeg. Jeg klarer den, men jeg klarer ikke den næste. Jeg klarer den! Sådan. Ja, så klarer jeg ikke den næste. Du må skynde dig over til det orange træ. Ja. Skynd dig over til det orange træ. Hvor er du? Okay. Hallo? Ja, jeg kommer snart. Så skal du se det vildeste, jeg reddede mig selv ud af.
Okay, hvad skete der? Er du? Kom herover. Så, ellers det er ikke nogen mening. Okay, kan du se lige her, hvor jeg står nu, ikke? Ja. Der landede jeg, og jeg lavede et hop for den blok dernede. Wow, hvor er du heldig. Ja, jeg faldt nu ved et uheld og tænkte, jeg kan så godt prøve. Så lykkedes det. Shot, du var tæt på. Jeg hader min mus, når mit tastatur er så dårligt der. Jeg skal også sådan lige løbe, så skal jeg stoppe at løbe, og så løber hun bare igen, uden at gøre noget. Jeg kan med noget der. Ej, det er irriterende, den gør det. Nej, jeg faldt på grund af det. Vi står her, mor. Nej, nej. Nej, det er sådan en suge. Det er hårdt. Bare sådan, jeg kan bare irritere. I må undskylde, hvis jeg ikke taler så meget. Men jeg synes, det er sådan set mest fordi, jeg koncentrerer mig så meget. Ja. Så, folkens, jeg vil rigtig gerne have I subscribers her, så bare 5 subscribers, så køber jeg simpelthen Snacket. Jeg har tænkt over det, jeg køber det. Og hvis jeg ikke får 5 subscribers stadig, jeg køber det stadig. Lige meget hvad. Hvor mange subscribers har jeg nu? Stadig kun 2. Hvad? 2. Jeg subscriber mig selv med en af mine andre. Hvorfor har du ikke gjort det med alle dine 3 andre? Ja, det glemte jeg. Det gør jeg snart. Så du har kun gjort det med en af dem? Ja. Ud af 3! Hvordan kan jeg faile der, mand? Jeg lavede det nemmeste hop, men jeg failede alligevel. Okay, jeg løb bare sådan igennem en, uden at kunne se noget, og så klarede jeg på koden alligevel. Sjovt. Jeg går lidt koncentreret, jeg hopper mig igennem det hele. Du hopper hurtigere end mig. Jeg er ikke stoppet med at løbe nu, jeg er helt over luft, den grønne luftballon. Nej, jeg faldt ved den ødelagte luftballon, og jeg løb hele vejen. Jeg stoppede ikke med at løbe. Det var kun lige da jeg klatrede op lige en, der stoppede jeg med at løbe. Jeg var virkelig mesteren til parkour. Jeg synes virkelig, det går meget godt her på tiden. Altså, at jeg kan løbe igennem det hele nærmest, det er jeg ret glad for. Ved I hvad? Det her er simpelthen for svært. Hallo? Jeg kommer aldrig over til del 2, er du sindssyg? Jeg kommer bare simpelthen aldrig over til del 2. Det er næsten lige før, jeg skal tage en video med min telefon, når jeg er derovre. Så du kan se, hvordan det ser ud. Ja, det vil jeg rigtig gerne. Det er virkelig stress, det her. Nå. Jeg prøver med Bandicam og optage, når jeg går ned. Jeg kan kun optage 10 minutter YouTube, så ja, det er sådan et problem. Jeg kan faktisk godt prøve at optage 10 minutters episoder herindefra. Skal det? Ja, altså det er det ikke bedre kvalitet? En Screener-Matic, jo. Men det tager bare en evighed at uploade. Til gengæld Bandicam, den gemmer det. Den behøver ikke uploade det til sin egen computer eller noget. Den gemmer det bare imens den optager. Det er meget smart. Ja. Så det vil sige, det tager 0 sekunder for den, at jeg kan optage igen. Nej, jeg faldt ned. Og så kan jeg Hvorfor hopper jeg ikke? Hvad sker der? Faldt du ned? Ja, så er jeg død. Skal vi optage 10 minutter episode? Lol. Du mener 10 minutters episode, ikke? Ja, altså, så sætter jeg min timer til 9 minutter.
Og så har vi lige Jeg smækker mig en fluesmæk. Okay, Hvad sagde du? den er ikke så hård. Skal vi gøre det? Jeg prøver. Gør hvad? Rasmus. Gør hvad? Rasmus. Gør Skal vi hvad? gøre det? Gør Så jeg hvad? omsat 10 minutter, så sidder. Dig? Eller mig? Nu crashede den igen. Hvorfor crasher den så meget? Det ved jeg ikke. Det er hver gang, jeg minimerer mit Minecraft, så crasher den. Det er mærkeligt. Det er godt nok mærkeligt. Er der nogen her, der nogensinde faldt ned i vandet, fordi de gik baglæns? Det var dumt. Det har jeg gjort på et tidspunkt. Jeg håber ikke, jeg gør det igen. Jeg har sagt til mig selv, aldrig gør det igen. Men det sker sikkert. Nå, men skal jeg optage? Hvornår? Nu? Ja, du må gerne optage nu. Så begynder han sin optag. Godty, og velkommen til en lille parkour-serie her. Det her bliver ikke sådan nogle lange videoer, det bliver 10 minutters episoder. Jeg har glemt at sætte en timer. Det er dumt af mig. Jeg spiller med Rasmus. Ja! Nej! Nej, jeg tabte! Jeg faldt! Og vi spiller parkour, og Rasmus falder hele tiden. Ja, jeg har aldrig... Nej. Okay, Tristan, har du nogensinde kommet til del 2? Han er lige der. Han er over. Ui. Han klarer det først op. Ui, det er så spændende. Jeg zoomer lige nu. Ui, han faldt der uden at hoppe. Han hoppede lidt engang. Det sker hver gang jeg falder sådan set. Han klarer det ikke. Jeg kan simpelthen ikke klare det. Morten, han klarer det. Og han faldt. Au. Nu glemte jeg igen at sætte en timer. Det synes jeg er rigtig god til det her. Lige nu så fejler jeg også. Han klarer det aldrig. Jeg kan klare det. Jeg klarer det. Godt, Rasmus. Du klarede det. Jeg dør snart. Jeg har bare fornemmelsen på Du det. kan ikke zoome på dig mere, Rasmus. Hvad? Nu kan jeg ikke zoome på dig mere. Okay, jeg venter på dig, til du kommer til det orange træ. Der kan du zoome på mig. Nej, du skal bare fortsætte. Du dør alligevel og kommer tilbage til start. Nå jo. Nej, det gør jeg ikke. Hvorfor bliver du så stille? Fordi jeg koncentrerer mig. Og fordi jeg sætter et ur. Hvordan tager jeg tilbage? Aha. Jeg er ikke tilbage endnu. Kommer jeg nogensinde tilbage? Nej. Er det her min større chance for at komme til del 2? Kan jeg komme til del 2? Ja. Nej, ikke endnu. Jeg prøver. Altså, jeg klarer bare det der hop der, du ikke kunne finde ud af i første forsøg. Det kan man se på YouTube, når den her bliver uploadet. Det gør den i nat. Yes! Nej! Jeg kan ikke komme til del 2. Er det virkelig så svært? Han var så tæt på ham der Rasmus der. Altså, i den her video tror jeg især, at jeg kommer til del 2. Desværre kommer der kun en episode af det her, fordi det var meningen, at vi skulle lave 2 episoder. Hey, skal vi ikke lave 3 episoder på din kanal? Og 2 episoder på min kanal? Okay, det prøver vi. Der er ikke beskrivelsen til hans video, hvor vi spillede først. Og den han optager nu. Og så i næste episode kommer der et link til den episode, han optager næste gang. Så det vil sige, og så han optager jeg vil sådan set rigtig gerne optage 2 episoder fra en fra K-banen. Ja, fordi vi vil rigtig gerne være sammen. Vil du gerne være sammen med mig, altså være på kurs sammen med mig? Ja. Men jeg er langt foran dig. Jeg er næsten til din rekord. Jeg kan se, jeg 3 hop mere, så er din rekord. 2 hop. 1 hop mere, så er det din rekord. Nu er det din rekord. Vent på mig der. Nej, det er da ikke min rekord. Den ødelagte lille luftballon ikke din rekord? Nej.
Nå, hvor er den rekord så henne? Til den tredje hop bagefter. Den lille ballon. Okay, tredje hop bagefter. Alle sammen, vores mål i denne episode er noget længere, end Rasmus har gjort. I hans rekord. Min rekord der, jeg har været nede, jeg har fejlet nede ved det sted nede. Jeg kan ikke vise, hvordan det ser ud dernede. Undtagen, hvis du kommer derned. Hvad? Undtagen, Ej, hvis det var du den. kommer derned. Jeg glemte at løbe. Nej. Ui. Så der mega sej redning der. Det gjorde jeg sikkert ikke. Ej, for der er mennesker oppe i mit hoved. Jeg lavede lige et hop, uden at kunne se noget som helst. Nu lavede jeg et hop mere, uden at kunne se noget som helst. Prøv lige den her. Så kan vi ikke se Rasmus, men så kan vi heller ikke se alle de andre. Jeg er næsten over ved næste. Jeg vil se dem gøre det først. Kan de gøre det? Gør det nu, Bagner Super. Jeg håber, Bagner Super kan komme derop, hvor min rekord er til. Skal jeg komme derop, hvor du er? Ja, hvor er du henne? Jamen, jeg hopper sådan lidt rundt. Hvad skulle jeg ellers lave? Nej, jeg er lige her. Kan du se mig? Yes! Jeg er ved den grønne luftballon, hvis du ikke kan se mig. Hallo, Isa! Nu hopper han. Hvor er du? Jeg er her. Kig. Jeg er bag dig. Det er bag dig. Til højre. Kan du se mig? Nå nej, det har jeg en visselklok til. Der er du, Rasmus. Yay! Hvis du klarer næste hop, og slå en rekord. Vent. Yes, jeg gjorde det! Okay. Jeg gjorde det! Jeg har zoom på lige nu. Jeg gjorde det! Jeg gjorde det! Jeg kommer over til dig. Ja! Jeg håber, at du kan. Det kan man sikkert ikke. Kommer man overhovedet over til mig på et eller andet tidspunkt? Nej, det er hop, det hader jeg. Oliver klarer det alle gangene. Oj, så skal jeg over til der. Det kan man ikke. Okay, fejler han, eller fejler han ikke? Han fejler ikke. Er du klar over, hvor tæt på du er på midten? Altså hullet. Du er rigtig tæt på, Rasmus. Det er hop, så... Nej! Er du klar over, hvor mange hop du manglede? Nej, jeg faldt også. Nej! You're kidding me! Det skete simpelthen ikke. Jeg kom lige så langt, og så dør jeg. Rasmus, det var det sidste hop, så kommer alle de nemme hop. Seriøst? Bagefter det hop kommer alle de nemme hop? Ja, bagefter det der hop. Nej! Er du seriøs? Ja. Nej! Rasmus, kan du trøste dig, at jeg også failede der? Nej. Du var så tæt på. Det er jo ikke din rekord. Det er jo alt sammen, det er sundt for Rasmus i beskrivelsen, så bliver han måske bare lidt gladere. Ja. Nedenunder må jeg gerne skrive, at det er sundt for mig. Ja, det er meget sundt for ham. Det er seriøst. Jeg er bare sådan... Seriøst. Jeg tror ikke, Rasmus har særlig meget stil lige nu. Det er bare... Man kan ikke føle sig bare mere ked af det. Eller, det kan man sikkert. Men altså... Hele sidste episode, og helt indtil nu episoden, har du gået og glædet dig så meget, og så når du får chancen, fejler du på det sidste svære hop. Men jeg er allerede kommet sådan næsten tilbage til det. Hip. Jeg kommer tilbage til den blå ballon allerede. Er du ved den blå ballon? Ja. Vent på mig. Jeg er på den grønne ballon nu. Er du? Ja, det er du. Kan du se mig? Ja, jeg så det lige før. Yay! Jeg hopper bare lige ind. Ja, du må ikke hoppe med det helt svære hop der. Det sidste svære hop. Det vil du gerne se mig. Du vil gerne se mig med mig tabe. Du vil gerne se mig falde i vandet.
Jeg vil ønske, man kunne TP. Vil du ikke også ønske, man kunne TP? Jo. Altså, så kunne man bare TP alle mennesker, og så kunne man bare... Folk, der var lige ved at overvæge. Anden del. Det ville ikke være så sjovt for dem, der har lavet verdenen. Så kunne man bare snyde sig frem. Jeg mener TPA. Nå jo, TPA. Det betyder bare, hvis vi skal stoppe nu. Eller, Nå. ja, vi skal stoppe nu. Ikke mig. Jeg bliver ved. Men. Ja, han bliver ved. Hvor lang tid mere bliver du ved? Kan du ikke bare sige, nu er det 3. episode, så der kommer 4 episoder på din kanal, 2 episoder, nej, omvendt 4 episoder på min, 2 på din. Fordi så kan vi uploade, Jeg kom til den anden hop! 20 minutter, så filmer jeg 10 og 10. Vent. Jeg prøver at klare den. Vent. Kan du stemme Kom så, Aarhus, kom så. Kan I se jer alle sammen? Jeg må ikke fail her. Der var der 2 hop, Rasmus, 2 hop. Hvis du klarer den der, kan du ikke undgå at vinde. Du kan ikke undgå at vinde. Yay! Ej, hvor er det god timing. Yes! Lige præcis. Yes! Ej, hvor er det god timing. Præcis, da du råber op, ikke? Der stopper min video. Nej! Ej, hvor er det god timing. Nej! Okay. Ses YouTube! Håber I kan lide den. Vi ses en anden dag. Ja. Ses.